Mit navn er Helle Laursen Petersen. Jeg har 21 år bag mig i IT-branchen som selvstændig. Jeg sidder som repræsentant for Det Konservative Folkeparti i Regionsrådet Sjælland, og nu stiller jeg også op til Europaparlamentet. Og hvorfor gør jeg det? Det gør jeg, fordi jeg tror på, at sammen kan vi bygge et stærkere og et bedre Europa. Et bedre for dig og for mig og for resten af europæerne. Bag ved mig har jeg en pølsevogn, og foran mig har jeg et af Europas største biogasanlæg. Hvorfor siger jeg nu det? Det siger jeg, fordi at pølsevognen leverer gode danske produkter lavet af vores danske landbrug. Biogasanlægget leverer faktisk energi til 5.000 husstande om året på affaldsproduktionen ude fra Novo Nordisk og fra Novozymes. Og det betyder, at vi kan bruge vores danske industri, vores danske landbrug til den grønnere omstilling. De skal ikke udskammes, de skal ikke gå og have dårlig samvittighed over udledning, for de kan faktisk være med til at skabe en bedre fremtid for dig, for mig og for vores børn. Og hvis du også tror på, at vi skal bruge industrien, og vi skal bruge landbruget på vejen frem, så stem på mig. Og du skal huske, der er kun 3% af europæerne, der er danskere, og kun 0,1% af danskere i hele verden. Så vi kan ikke gøre det alene. Vi kan gøre det sammen. 9. juni, Helle Laursen Petersen, nummer 12 på den konservative liste. Tak.